Hej. I den her uge, der vil jeg fortælle om brandet Cute. Cute, det kommer fra Belgien. Og i næste uge, der skal vi i samarbejde med testfamilien sende nogle produkter fra Cute ud til 80 forskellige familier. Hvis man ikke kender testfamilien, så er testfamilien et fællesskab med forskellige influencer, både små influencer, men også store influencer. Produkterne kommer ud til familien, og de vender retur med noget respons på, hvordan var produkterne at bruge. Det seneste produkt, vi har fået testet hos dem, det har været vores Cute legemåtter, som fik rigtig, rigtig fine anmeldelser. Inden jeg viser jer, hvad det er, at vi sender ud til testfamilien næste uge, så vil jeg lige vise nogle af produkterne i samme serie. Den serie, vi har tænkt os at sende ud, det er den nordiske kollektion, og den er holdt i base og turkise farver, men den findes også i base og lyserød. Vi har her Scoppy, som er en skovl. I kender jo en skovl til børn, hvor at der er den her flade selvfølgelig, så vil der normalt være sådan et langt, smalt stykke, og så kommer håndtaget heroppe. Men Cute har tænkt på børns evne til at grave, og det kan faktisk godt være rigtig svært for børn at have kræfter nok til at stikke den her ned i jorden. Og derfor har de lavet det her brede håndtag, hvor der samtidig er mulighed for, at barnet kan sætte sin fod her og trykke den ned i jorden. Det gør det meget nemmere for barnet at grave. Det, der også er specielt ved Cute, det er, at de altid har flere legefunktioner i en. Den her er selvfølgelig både en skovl, men er også en si, og man kan tage den her si af. Så har vi Raki, som er en lille rive, men også en lille skovl, så man får igen to produkter i en. Så der er lavet nogle huller hernede, hvor der er påtænkt, at man kan putte vand eller sand i og lave nogle forskellige mønstre rundt i sand eller på fliser eller på andet. Så har vi Frisbeen, som både er en frisbee, men også er en si. Det første produkt, som testfamilien får med, det er Kana, som er en lille vandkande, hvor man både kan hælde her, men man kan også hælde her. Så har vi spanden Barlo, og I kender nok rigtig mange børn, når de fylder vand i en spand, så når de ligesom når hen til deres mål, så er der sjældent så meget vand tilbage i spanden. Men det har Cute igen gennemtænkt, fordi at den her spand, den kan man svinge rigtig meget, uden at vandet rører ud af. Der er både et håndtag her, men der er også et håndtag hernede, så hvis man har en lille hånd, så kan man komme ned og tage fat nede i spanden, og det gør det igen lettere for barnet at bære. Så har vi en sandform. For mange børn, der kan det godt være svært med børn med sandform, de kan sidde og klappe ovenpå, måske kommer figuren, som de havde regnet med, ikke til at se helt sådan ud, fordi der er noget sandet, der stadig sidder fast oveni. Her der har man tænkt på at lave en åben åbning, så barnet kan sidde og ligesom skubbe ned i sandet, og kan se, når figuren har den form, den skal have, og efterfølgende løfte op. Der er en kant på her, så man kan også samle små sten eller muslingskaller eller andet i. Så har vi Kupi, hvor at man kan dele den op i to. Det vil sige, at det bliver til et spil. Man kan spille skyde til hinanden og gribe med bolden, eller gribe med de her, når man kaster med bolden. Det er også en skovl, det er en si, og der er to huller, eller der er nogle forskellige udformede huller her, hvor det er påtænkt, at man kan hælde vand eller sand i og igen lave nogle forskellige mønstre. Samtidig så kan man også putte den her sådan rundt i sandet, så man får skabt en bane, hvor den her bold kan trille i. Så har vi den, der hedder Pira. Pira, den er skabt til at lave sandslotte. Man stiller den på sandet, fylder sand i, hiver så ligesom de andre forme op, og når man fjerner formene, så er der lavet et sandslot. Det gør det nemt for barnet, for rigtig mange børn har rigtig svært ved at få et stabilt sandslot, og det kan være rigtig svært for børn generelt at lave sandslotte. Men med den her, så gør det langt nemmere for dem. Den kommer i sådan i tre dele, og man hiver så sådan her op, og så får man ligesom sådan et højt sandslot. Så har Cute også lavet badelegetøj. De har lavet sådan en kollektion, som faktisk er lavet til os her i Norden med nogle sæler. Og det foregår ved, det er sådan en klikfunktion, hvor barnet kan samle her. Og på den måde, så bliver der skabt nogle figurer, som man kan samle på forskellige måder. Og de er lavet i skum og kan selvfølgelig flyde på vandet.
det var alt, som der kommer med, og vi glæder os rigtig meget til at se resultatet af, at I får brugt produkterne, og vi håber, at I vender retur med noget dejligt og nogle glade børn. Og det, vi jo sætter rigtig meget pris på her i Animors Verden, det er jo, når produkter kan bruges til flere ting, når man får skubbet til børns fantasi, og på den måde får børn til at lege og tænke på nogle andre og kreative måder. Det var alt for nu. Hej!